Chau. Jordan? Sechsundzwanzig. Sechsunddreißig. Vierfach. Sechsfach. Zweiundfünfzig. Fünfundfünfzig.
70. Fins. Ja.
66. Yes. Thank you.
70. Seksogtyve. Otteogtyve. Seksoghalvtreds.
50. Yes. Yeah.
spørg til Brian. Nej, kun den vej. Men du gør det der også, det er ikke. Fire. Seksogtredive. Thank you.
bedst lide, når det er mig, der gør det. Ja. Six. Seksoghalvtreds.
62. Thank you.
36. Så
42.
man har 20. Thank you.
så træt.